Så er vi kommet udenfor. Lad os lige komme rundt her. Yes. Jeg tror simpelthen, at det er blevet efterår. Yes. Det er flere uger siden, jeg har været her. Det ser meget efterårsagtigt ud. Yes, velkommen til Marco TV. Jeg har siddet inde mange, for jeg har ikke rigtig gå mange uger. Jeg har været på vej ned her mange gange, men så har det været dårligt vejr, jeg har været træt. Så, men det er også vigtigt at lige komme ud. Man kan ikke sidde flere uger og måneder i sin lejlighed. Så. Men jeg har været Netto alt muligt. Jeg har været Netto, da jeg købt 6-7 blandet halv liter sodavand med distepøls og lakrids. Saltekris, jeg fik jo YouTube-penge i går. Yes, de er så også brugt. Hvad er dog det, der hænger der? Nej, det var bare lige for at lave noget video. Jeg tror, jeg har 100 kroner tilbage af de der YouTube-penge. Så. Men torsdag morgen kommer min pension, og der overfører jeg 3.000 kroner til kviklån. Jeg får jo ca. 3.000 tilbage i varme, og det overfører jeg så torsdag. Det ved jeg, for det har jeg fået besked om, og de burde betrukke min husleje. Jeg kan prøve at, det er torsdag dag, der er en uge til, det kan godt være, jeg kan se alle de beløb i min betalingsservice, der er trukket. Det vil jeg lige prøve, når jeg kommer hjem, om jeg kan se alle beløbene i min betalingsservice, jeg skal betale fredag den 1. november. Det tror jeg ikke, men i hvert fald på mandag burde jeg kunne gøre det. Yes, der bliver en rest tilbage på det der kviklån på 1.000 kroner. Jeg prøver at betale det, når jeg har betalt mine regninger fredag den 1. Men det duer altså ikke, jeg står med 500-600 kroner tilbage til resten af november. Eller for sådan noget der lignende. Det kan godt være, at jeg bliver nødt til at gøre det, fordi jeg kan altid låne igen. Når jeg nu har betalt kviklån ud, så kan man jo låne igen. Og jeg har jo alt det der mad tilbage fra min YouTube-channel, så kød og sådan noget. Men der er jo, det tynder jeg ud i det. Jeg har jo ikke til flere måneder der. Det kan godt være, at jeg bare sådan skal gå igennem november med bare hvad jeg har af mad og skab, og så lige købe det, jeg mangler, smør og toiletpapir og sådan nogle ting. Og så skal jeg selvfølgelig ikke have kviklån igen, men på den anden side, jeg gider ikke at gå en hel måned uden, at jeg kan købe et halvt franskbrød eller mælk eller en pose lakrids. Så men det kan jeg jo blive nødt til. Yes, min fødselsdag har jeg droppet. Det er, jeg skal stå og betale 10.000 kroner til afdrag og andre lån. Så jeg kan godt glemme det der med, at jeg skal i byen og bruge 1.000 kroner sædlen. Og biografen og pizza og sådan nogle ting. Det gør jeg altså ikke, hvis jeg har 1.000 kroner tilbage i måneden. Så går jeg altså ikke ud og biografen og pizza og bruger 300-400 kroner. Yes. Nej, det er jo fint nok at have fødselsdag. Jeg er selvfølgelig glad for, at jeg ikke har fødselsdag nu, men det har jeg jo starten af november. Jeg er selvfølgelig glad for, at jeg fylder et år mere. Jeg har overlevet et år mere, og så, men livet er jo mere end bare at overleve. Nu kommer der en den anden vej. Nu går vi den her vej her. Nu skal heller ikke så langt. Vi kan bare lave sådan en lille video her. Nej, livet skulle gerne være mere end at bare overleve og betale sin husleje og sit afdrag på lån. Og forsøge at holde sit skidt nede i sin lejlighed, så det ikke synker helt ned. Livet skulle gerne være mere end det, men sådan kan livet nogle gange være. Så der sidder jo 10.000vis af millioner og 100.000vis af mennesker, som mig alene er inde imellem. Ja, ikke bare Danmark, de sidder jo millioner af enlige mænd, som bor alene som mig, som ikke har nogen børn og familie, som skal have deres dagligdag til at fungere på en eller anden måde. Mange af dem, de drikker jo som hul i jorden, og nogle af dem er psykisk syge, og piller og medicin. Og nogle er det hele på en gang. Yes, så er der sådan nogle mærkelige særlinge, autisttyper, enlige mænd, som samler på elektrisk jernbane.
og sidder og hygger sig helt vildt med at samle på et eller andet mærkeligt mærkeligt modeltog, og så sidder og hører jazz, og sidder og er deres gamle modeljernbane der. Jessen har jeg ikke tænkt mig at havne. Yes, jeg havde faktisk sådan en stor mærkelig modeljernbane som barn. Og jeg havde også en mærkelig jeg købte på blå på noget her. Ja, jeg skulle ikke engang huske det. QLX online auktioner købte jeg en masse to ting. Og huse og sådan nogle ting, men det fik jeg jo solgt, begyndte jeg jo at sælge sommer. Yes, da jeg startede Monko TV, der fik jeg jo solgt en masse af det. Jeg kan ikke, om det var 2013, det må det så være. Yes, der i sommer 2013, der solgte jeg jo en masse ting. Af indbo og også min modeljernbane der. Mønter og alt muligt crap. Yes. Det er jo derfor, jeg har alle de ting pakket ned i mine kasser. Fordi den sommer, der jeg besluttede mig for, at jeg gerne vil flytte videre. Det vil jeg stadig nu med groet, jeg er mod i alle de der online-lån. Flere hundrede tusind så. Så jeg kunne have flyttet rigtig mange gange for de penge. Jeg har faktisk lige fået tilbudt en rigtig god to-rumsbolig. Det var så til 18.000. Jeg har ikke de penge, dem har jeg jo brugt. Det var en der anden sal. Jeg tror, det er godt, at jeg rykker op på anden sal, så jeg kommer sådan lidt væk fra gadeplanen. Så bliver det sådan lidt sværere, og folk kommer og står og råber. Og at det er sværere at råbe op til anden sal end første sal. Yes. Jeg vil være hjemme af. Jeg skal køre. Jeg har sådan en Colette, der tøbte op i går eller forgårs. Jeg tror, det er forgårs. Det er lige hjemme hos dig nu. Jeg har en Netto-haul video også på det her SD-kort. Yes, giv han en god dag også. Kort.